Det er faktisk længe siden, jeg har lavet en video, Benjamin. Okay. Kan du hjælpe mig med at starte den? Ja, men altså, jeg tror bare, man siger, så guys, eller noget. Så. Hvad så, guys, og velkommen tilbage til en ny episode af Sangeventyret. I dag vil hele episoden være på dansk, og det er den en speciel årsag, fordi jeg har Benjamin Grøn med mig i dag. Yes. Kan du sige hej til mine seere? Hej alle de mega nice seere. Og i dag skal vi faktisk synge en sang sammen, mig og Benjamin. Jeg ved ikke, om du er med på det? Ja. Jeg har ikke spurgt dig. Okay, super. Og vi skal synge Smukkest på en søndag. Yes. Og I skal lige huske at følge mig på Snapchat og Facebook faktisk. Snapchat vil være oppe i jeres højre hjørne. Yes. Og Facebook i jeres venstre hjørne. Min Facebook kommer ikke til at være tilgængelig. Det var dårligt. Facebook kommer til at ligge... Nej, vent, min Facebook kommer ikke være til at tilgængelig. Min Facebook vil ikke være tilgængelig, men min Snapchat vil ligge i venstre hjørne. Det er lige her. Så husk at følge min Snapchat. Så lad os bare komme ind i det, Benjamin. Yes. Er du klar? Ja. Vi skal synge Smukkest på en søndag af Joey Moe. Ja. Hey darling, darling. Du er ligge på din arbejdsplads. Det er dagligt og tagligt. Og dine kollegaer, de får mega stress. Hey darling, darling. Du er en gave, du er min valentin. Du behøver ikke pakke dig ind. Kom til en kvinde ligesom min. Yeah. Nå. Kom til en kvinde ligesom min. Du er så god i din sommerkjole, men du smukkest på en søndag. I min t-shirt flot, og stiletter på. Stadig smukkest på en søndag. I min t-shirt, ejer, ejer, ejer. Uden makeup, bare se og kom, der er plads til to. På min sofa nu på søndag, i min t-shirt. Okay, det var så sangen for i dag. Og I skal selvfølgelig huske at like og subscribe. Yes. Og så vil der også være et link i beskrivelsen til Benjamins kanal. Og han laver mange tricks, så de er super gode. Ja. Så husk at gå ind og følge og like Benjamins og subscribe til Benjamins kanal. Og jeg håber I nød dagens episode, hvor vi havde Benjamin med. Så tak til dig, Benjamin. Ja, og tak fordi du så med derude.